Ja, den forkerte slide, den starter med. Godt nok, det skal være sådan der. Er vi klar til at tænke nyt? Og er vi nødt til at tænke nyt? Det er en dejlig billede, synes jeg. Nu er det lige, ikke? Sej det der. Tak, Per. Du stillede et godt spørgsmål. Hvad er det for et problem, vi vil løse? Du stillede spørgsmålet. Løser det problemet? Har det en effekt? Hvad er det for et problem? Er det fordi, vi har for meget tørke? Er det fordi, vi har vand i kældrene? Er det fordi, vi har for mange tætte belægninger i vores by? Hvad er det for et problem? Vi har så travlt med at stille eller finde løsningerne tit. Alle løsninger ligger herude. Ah, grønt tag, regnbed, vi glemmer måske spørgsmålet. Hvad er det problemet er? Det kan jeg godt tænke mig at stille fokus på, at vi hele tiden husker det. Jeg har nævnt, eller det blev nævnt, jeg hedder Hanne. Min baggrund er, jeg er civilingeniør i afløbsteknik, og jeg sidder så i ledelsesgruppen for vand i byer. Så vil jeg gerne provokere lidt. Mads, han sagde før, det er svært og sexet. Jeg vil så påstå, det er let og sexet at lave klimatilpasning. I kender nok alle sammen den her figur med udvikling af mennesket, er det ikke rigtigt? I har alle sammen set den her figur før. Den er godt nok vendt om spejlvendt, ikke? Altså, det, vi starter med abe og længe det, vi vil på, ikke? Selvom det er set alt det der. Og det er sådan tegnet, det er rent tegneteknisk nu, ikke? Når det er kloakkes. Når det er kloakksystemet, vi snakker om, så er det faktisk en omvendt evolution, vi står overfor. I starten havde vi noget, der var virkelig komplekst, ikke? Puh, der er masser af pumpestationer og underjordiske rør og jeg skal give dig, skal jeg, specielt de der pumper og så videre, ikke? Så blev det lidt mere simpelt, måske noget med nogle tanke og stadigvæk underjordisk. Ah, så er vi gået over til faskiner. Vi er stadig under jorden, men måske skal det være tætte tanke og pumpestationen, det er, nej, det er alt for avanceret. Og nu, vi skal have tagnedløbet over regnvand ud på græsplænen. Det er da let. Det er sexet og let. Så hvis man kombinerer det. Så taler man næsten for sig selv, ikke? Det er virkelig let at lave klimatilpasning. Og det er noget, jeg gerne vil have til at tage med hjem i dag, så det er let. Det er rigtig let. Jeg skrev faktisk lige her nu. Lav klimatilpasning, eller gør det ikke. Du vil være glad for begge dele. Men du vil nok være mest glad, når du også kan se det bagefter, tænkte jeg. Så gør det simpelt. Gør det flot. Her er der et godt tag for eksempel. Her var tagnedløbet blevet skåret over. Regnvandet med nogle render. Man kan se det. Det ændrer hele strukturen i bydelen. Det gør det flot. Her har vi også regnet i en privat have. Nogle permanente belægninger. Må jeg høre lidt mere om. Gør det simpelt. Og så gør jeg en case nu. Vi har lavet 14 innovationsprojekter i vand i byer. Det ene, det er projekt Klimaskolen. Jeg kunne dykke ned i alle produkterne i hver af de 14 projekter, det vil jeg gøre nu. Men jeg vil kun gå ned i 4 produkter, vi har lavet, eller vi har været med til at udvikle i regi af projekt Klimaskolen. Og det er en skole ude i Roskilde Kommune. Permeable belægninger, det vil IBF så set nævne lidt mere om før, eller om det hedder det. I starten var det sådan, er det ikke rigtigt? Da jeg ringede til Michael og Kim og sagde, nu skal vi lave det her projekt, så var sådan lidt, ikke endnu en rapport, vel Hanne? Og så ringede jeg til Gunther Entreprenørforretning, og de sagde det samme. Hanne, det der med en rapport, som ingen gider læse, det, nej. Og nu er der kommet en lille solstråle historie ud af det. Er det ikke rigtigt, det er sådan noget, I fortæller lidt om? At der faktisk kommet et samarbejde i gang mellem entreprenør og IBF Fantasy. Vi har et softbassin, udviklet ting og brændt landskaber. Det er et softbassin, der forestiller Roskilde Fjord. Kystlinjerne er blevet tegnet på siden. Og Isefjord, pigen står på Urø. Det der med at lave softbassin på en skole, det er grænseoverskridende. Jeg har lige været i Rom i sidste uge, og der sagde, at der var en kvinde, der rejste op til. Det vil aldrig blive godkendt i Italien. Det vil ikke blive godkendt af italienske mødre. Det var altså på et forskningsinstitut, det var en af forskerne. Okay? Vi har lavet topbassin, ting og brændt landskaber, sælger det som design og som koncept. Det er lige til at gå til. Skal der være en topbassin på et hver institution, hvad jeg vil sige, eller skole, så er det der. Det er lige til at gå til. Nu skrev jeg Biowater, og jeg ved, jeg får bladet med Simone, for hun siger, Biowater, det er et klimaspringprojekt. Men det er faktisk sådan, at Amfi Consult og blev inspireret til klimatilpasningsdelen ved at være med i vand i byer. Ved at snakke sammen, kom de ud på klimaskolen og
fik eleverne ud i en turbus, firehjulstrækker og bus, spande og skovle med, hente de lokale planter fra lokale vandhuller og ud på skolen og plante dem i det lokale ejendom. Konceptet kan man sige sælger sig selv, det kan man lave på alle andre skoler, ud og hente planter i de lokale vandhuller. Det fremmer biodiversiteten. Og siden har vi udviklet, er i gang med at udvikle BioWater, som er det klimatilpassede gadekær. Der er blevet efterspurgt kombinationen af regn og sport. Den er også her, den er faktisk lige blevet færdig sidste uge. Den nye pump track bane med parkour-elementer. Det var faktisk Grundsø, entreprenørforretningen, ham der leder det. Han siger, det skal være noget med cykler, Anna. Vi skal have noget med cykler. Man skal kunne cykle på det her, det skal være vildt. Det ved jeg ikke, man kan se. Men så er det i hvert fald kombineret med parkour-elementer. Og så er der selvfølgelig vandranden her i bunden. En impermeabel vandranden og ellers permeabel sportsbelægning. Igen et nyt produkt til Unica og NTC. Unica er noget sportsbelægning. NTC, den, hvad skal man sige, drænstabilen nedenunder. Som er i princippet en maskine. Må jeg spørge om ting? Ja. Der er noget med vandet sivet igennem det her. Ja. Jeg har også hørt, at man prøver at lave noget asfalt til vejene, hvor vandet kan gå igennem. Det er godt. Ja. Det er vi ikke allerede for, hvis det er erfaringen. Er det rigtig okay? Det er derfor, jeg har taget Michael og Kip med, fordi sammen ved vi rigtig meget. Det er bare lidt godt. Jeg sender bare bolden videre til de to. Yes. Så det er vores nye flotte multirum med skybrudssikring, som, som er blevet til en pump track bane med parkour-elementer. Så det var sådan fire konkrete projekt eller produkter ude på Klimaskolen, I kan tage på se i morgen. Bare ringe og sige, at I gerne vil have en rundvisning. Så kan du tale sig om økonomiske grønne løsninger og lar? Der fik vi din kurve her, her fra Portland. Deres undersøgelser, hvor de sammenligner grå løsninger med de grønne. Og som sagt, har jeg, det kan jeg jo sagtens, jeg kunne manipulere med det her, det har jeg altså ikke. Jeg har ikke beregninger med, det vil jeg gerne sende. Jeg tænkte, det kunne faktisk være, at vi skulle lave lidt notat om det. Men så fik jeg hjælp dernede fra med et Vandplus-projekt også, som viser det samme, går ud fra. Men de har i hvert fald, det er et af de steder, de har mest erfaring med at håndtere regnvand på overfladen, hvor de har lavet de her beregninger og har store besparelser, når man bruger grønne løsninger frem for skjulte rør for eksempel. Så jeg tænker lidt, at det sidste jeg vil sige, det er, at det er let. Produkterne findes, og I sparer penge. Så lad os komme i gang. Tak for det.